De første skriftlige kilder, vi har om bystyret i Roskilde, det er stadsretten fra 1268. Og i den kan vi se, at byen blev styret af en borgmester og et par rådmænd. Og ved siden af det, så havde alle frie mænd i byen, alle dem, der havde erhvervet borgerskab, de havde ret til at få indflydelse på byens styre. De kom nemlig hver onsdag hen i rådstueforsamlingen og kunne give deres besyv med. Og det kunne være, at der skulle vælges nye taxerborgere, dem der gik rundt og så, hvor meget man havde tjent, og hvor meget man skulle betale i skat. Og det kunne være alle mulige ting, der skulle besluttes om byen. Så havde de her frie mænd ret til at møde op i rådstueforsamlingen og give deres besyv med. Så det var en uhyre demokratisk styreform. Men den gjaldt jo kun mænd. Hvis kvinder skulle have indflydelse, ja, så kunne de jo måske liste sig med hen foran rådhuset på hjørnet af Sankt Olsgade. Og der var jo for mange til, at de kunne være inde på rådhuset, så derfor stod de ude foran. Og I kan se, der er sådan et lille galleri, hvor i hvert fald borgmester og rådmænd kunne stå i tørvejr. Og så kunne konen måske liste sig med derhen og se, om fatter nu stemte, som hun havde sagt til ham derhjemme. Men det var også den eneste måde, hun kunne øve indflydelse på byens ve og vel. Se, det her styre, hvor de frie mænd, hvor det borgerskabet har indflydelse og magt, det sander til. Efterhånden så er der ikke rigtig nogen, der gider at afsætte det meste af onsdagen til at gå hen i rådstueretten og give deres besyv med. Og så må man jo ligesom finde på noget andet. Og derfor så får man et udvalg, der hedder de elegerede borgere. Det var et udvalg på 8 mænd. Og de blev jo så valgt direkte af alle mænd i byen med borgerskab. Og så havde man meget sjældent de her rådstueforsamlinger. Dem havde man faktisk kun, når det var meget usædvanligt vigtigt, der skulle vedtages i byen. Ellers var det magistraten, altså rådmænd og borgmester, der bestemte. Og så havde de her elegerede borgere, der var borgerskabets stemme. De første elegerede borgere, der var to storkøbmænd, der var Peder Kornerup og Anders Borg. Og så var der en tobakspinder, og ellers var der 5 håndværksmestre, der sad i, der var blandt de her elegerede borgere. Og det er sådan set forløberen for det byråd, som vi kender i dag. Men efterhånden så bliver de her demokratiske rettigheder for borgerskabet, de bliver endnu mere indskrænket. For i 1797, der får borgerne ikke lov til direkte at vælge de elegerede borgere mere. Nu får de lov til at vælge 3 kandidater, og så kan borgmester og rådmænd så vælge mellem de 3 kandidater, hvem de vil have til ny elegeret borger. Se, i 1799, der var der en af de elegerede borgere, der var gået bort. De sad der nemlig på livstid, men der var altså en, der var gået bort, og så skulle der jo vælges 3 kandidater. Og på det tidspunkt, der i 1799, der var Peder Kornrups enke, Kirstine. Hun havde arvet købmandsimperiet, og hun havde valgt selv at føre købmandsforretningen videre. Det var nærmest en engrosvirksomhed, og hun var byens største skatteborger, så hun synes det var da skammeligt, at hun ikke kunne få lov at stemme. Og hun snakkede med en anden dame i byen, en anden enke. Det var Christian Bertelsens enke. Hun havde da også lyst til at stemme, så de lagde hovederne i bød. Hvad skulle de gøre? Jo, de kunne jo få sig en lavværge. Og en lavværge, ja, i vore dage ville det svare til, at man havde brug for juridisk hjælp, og så fik man en sagfører. Og de her 2 damer har så været en lavværge, og ham forklarer de, hvem de vil stemme på, og så går han hen
på rådhuset og stemmer på deres vegne. Så det er det allerførste eksempel, vi har på, at kvinder har stemt til en kommunal forsamling. Men det var jo sådan set ikke lovhjemmel for det. Men man kan sige, at samtidig så kan penge altså overtrumfe kønnet. Kirstine Kornerup. Hun var i sandhed en stærk kvinde, for hun havde præsteret at føde 17 børn, og de 14 blev voksne, og de 11 var sønner, som hun oplærte til at blive købmænd, fordi hun var jo kun 43, da hun blev enke, så der var kun de allerførste i børneflokken, der var voksne. Og man kan måske også spørge sig selv, hvordan kvinder dengang, der var blevet enker, hvordan de kunne føre mandens virksomhed videre, fordi der var mange virksomheder, hvor der også krævedes kræfter, for eksempel i en håndværksvirksomhed, men de havde jo en ressource i deres ældste sønner. Og de her kvinder, der nu ligesom kom til magt og ære, når de arvede mandens forretning, de gjorde det så lidt, samtidig lidt på bekostning af deres voksne sønner. Mange kvinder, de valgte jo altså også simpelthen at gifte sig igen, hvis de ikke havde nogen sønner at trække på. Så valgte de at gifte sig igen. Men Kirstine, hun var selv hjemme. Hun skulle ikke have en anden til at bestemme på sine vegne. Så springer vi lidt frem i tiden. Det er jo grundloven fra 1849. Så med grundloven af 1849, der får vi jo indført demokrati. Men lidt i gåseøjne, vil jeg sige. Fordi der var jo de fire, ja, der var faktisk fem F'er, som ikke fik stemmeret. Og de fem F'er, det var for det første fruentimmerne, altså kvinderne. Dem havde man overhovedet ikke tænkt på, da man sad og forhandlede grundloven. Så var der folkeholdet, altså tyene, alle dem, der var ansat, de skulle heller ikke have lov til at stemme. Og så var der fjolserne, de skulle heller ikke have lov at stemme. Hvis man var mindre begavet eller sindssyg, så skulle man ikke have lov at stemme. Og så var der forbryderne, dem kunne der jo heller ikke være tale om, at de skulle have stemmeret. Og så var der endelig også de fattige. Hvis man fik fattighjælp, hvis man boede på fattiggården, så kunne der heller ikke være tale om, at man fik stemmeret. Og det var faktisk noget af det allersidste, der blev afskaffet. Og så var der så alle børnene. Børnene havde selvfølgelig heller ikke stemmeret. Så fruentimmerne, de blev altså slået i hardkorn med fjolser og forbrydere og tyne. De får dog lidt demokratiske, nej, jeg vil ikke kalde det demokratisk, men de får lidt rettigheder i løbet af midten af 1800-tallet. I 1856, der får vi en ny arvelov. Hidtil havde kvinder kun fået halv arvelod i forhold til deres brødre. Men her i 1856, der får de så samme arvelod som deres brødre. Så det var da en god ting for dem. Og så kommer der jo den nye næringslov i 1857, og der bliver det endelig lovfæstet, at ugifte kvinder og enker har lov til at drive næring. De har altså lov til at videreføre deres mands virksomhed. Det har faktisk aldrig været lov. Det har aldrig været lovbundet. Det har altid været sådan en hævdvunden ret, kvinder har gjort brug af. Men nu bliver det altså lovbundet. Men de gifte kvinder, de kan ikke få lov til at drive næring. De er stadigvæk under deres mands myndighed. Det er der mange, der er utilfredse med, at kvinder kun får sådan nogle små lunser ind imellem, at de ikke får stemmeret og indflydelse på landets lovgivning. Og i den forbindelse vil jeg gerne fortælle lidt om Frederik Beyer og hans kone Mathilde. Det er faktisk det første politikerægtepar, som vi har i Danmark. De stifter Dansk Kvindesamfund sammen med nogle andre interesserede damer i 1871.
Og det bliver en landsforening, som har kvinders rettigheder på programmet. Ikke nødvendigvis stemmeret, men meget bredt kvinders rettigheder. Og det er især ugifte, selverhvervende frøkner, der melder sig ind i Dansk Kvindesamfund. Og det er også dem, der er mest utilfredse med, at kvinder ikke har stemmeret. Altså, så længe den unge pige boede hjemme, så var det hendes far, der havde myndighed over hende, og når hun giftede sig, så var det ægtemanden, der havde myndighed over hende. Men de her ugifte frøkner, der var jo ingen, der havde myndighed over dem, og de betalte jo skat, så de syntes jo, det var meget forarveligt, at de ikke havde stemmeret. Så det var efterhånden blev det også et af hovedprogrampunkterne i Dansk Kvindesamfund, at man skulle skaffe kvinderne stemmeret og gøre dem valgbare. Frederik Bager er egentlig en meget fantastisk person. Han havde oprindeligt været officer, men i 1867 skifter han sig så med Mathilde, som også er en fantastisk personlighed. Og han kommer i Folketinget. Han sidder i Folketinget fra 1872 til 1895, valgt for partiet Venstre i Horsenskredsen. Og han hører til partiets grundtvigske fløj, men han kommer mere og mere sådan ud i, går mere og mere i radikal retning. I ved, de radikale udskiller sig jo fra Venstre i 1905. Bayer havde to mærkesager. For det første var det kvindesagen, at han ønskede, at kvinder skulle have stemmeret. Og for det andet var det fredssagen. Og han var meget internationalt orienteret, og det her med fredssagen, det går jo ud på, at når stater kommer i konflikter, så skal de ikke løse denne konflikt med krig, men ved forhandlinger. Og han får så stor betydning for fredssagen, så han faktisk får Nobels fredspris i 1908, sammen med en svensker, der hedder Claes Pontus Arnoldsson. I 1880 er Bayer med til at gennemføre loven om, at gifte kvinder endelig kan få rådighed over deres egen indkomst. Altså indtil 1880, der måtte koner, der havde en indtægt, de måtte faktisk gå hjem og give manden deres indtægt. Medmindre de havde bukser på inden for hjemmets fire vægge. Men nu kunne kvinder få lov at beholde deres egen indtægt. Og i 1886, der fremsatte han et lovforslag om at give kvinder over 35 valgret og valgbarhed til Københavns Kommunes borgerrepræsentation. Og der kommer en meget hissig debat, både i Folketinget og især i Landstinget. Fordi han ville ikke kun give kvinderne valgret, han ville også give de ansatte, altså det der efter var stod for folkehold, dem ville han også give stemmeret. Og det ville de altså ikke være med til i Landstinget. Så det lovforslag, det faldt. Men der var jo også andre personligheder, som gjorde en effektiv indsats for, at kvinder kunne få stemmeret. Her i midten ser vi præstefruen Line Lublau fra Varde. Hun tog, det var hende, der stiftede Kvindevalgretsforeningen. Altså en landsdækkende forening, som kun havde det ene punkt på programmet, at skaffe kvinder valgret. Og hun var faktisk blevet landskendt et par år før, der i 1886, da Bayer fremsatte sit forslag om, at kvinder skulle have valgret til Københavns Kommunes borgerrepræsentation. Der havde hun startet en underskriftindsamling for ligesom at bakke op om det. Og det viste sig, at der var 20.000 i hele landet, der skrev under på, at de syntes, at kvinder skulle have valgret. Og det, der undrede folk mest inde på Christiansborg, det var, at ude i udkantsdanmark, ude i Varde, der var 1.700, der havde skrevet under på, at de syntes, det var rimeligt, at kvinder fik stemmeret. Det synes man, det var. Ja, så måtte der jo være noget om snakken, at der var mange, der var utilfredse med, at kvinder ikke havde stemmeret. Kvindevalgretsforeningen
var som sagt en landsdækkende forening, men efterhånden så får den lokale afdelinger i hele landet. Og hver gang der er valg, så møder repræsentanter for den her forening op og stiller spørgsmål til kandidaterne. Hvad siger de til, at kvinder skal have stemmeret? Og prøver ligesom at lægge pres på folketingskandidater, er de især, men selvfølgelig også landstingskandidater. Og de her spørgsmål, det bliver så det kalder man for interpellationer. Og efterhånden er det hver gang der er valg, så kommer de her interpellationer. Og de fleste steder bliver de pænt modtaget, men der var for eksempel i en konservativ højborg i Fredericia, der gad man altså ikke høre på de kvindemennesker, så der fik de forment adgang til at komme og sige deres mening. Så får vi jo systemskiftet i 1901, og det vil sige, det er jo indførelsen af folketingsparlamentarismen. Det vil sige, at regeringen skal afspejle magtforholdene i Folketinget. Og så er Højres æra forbi, og nu kommer Venstre endelig til magten. Og den første Venstre-regering, det er regeringen Døjnser, især Døjnser i midten. I virkeligheden I.C. Christensen, der var den egentlige leder, det er 1901, man kunne ikke have en statsminister, der hed Christensen. Ej, det kunne man altså ikke. Så i første omgang blev det Døjnser, men jeg tror, han var en form for stråmand for I.C. Christensen. Og der kan I se, der er et takketog i anledning, at man endelig har... Der føler man virkelig i befolkningen, at nu har man fået en større demokrati. Men I kan se, at det er jo mest mænd. Altså kvinderne, de følte jo ikke, de havde noget at takke for endnu. Men nu begynder der at ske lidt mere. Der bliver dannet en forskellige råd, hvor kvinder får stemmeret til at blive valgbare. I 1903 får vi menighedsrådene, hvor kvinder får stemmeret til at blive valgbare. Og i 1905 får vi værgerådene. Når børn skulle fjernes fra hjemmet og anbringes et sted, så skulle det jo indbringes for værgerådet. Og i 1907 får vi de kommunale hjælpekasser. Det vil sige, at efterhånden anerkendte man, at man kunne jo godt blive arbejdsløs og fattig uden egen skyld. Og så skulle man altså ikke have fattighjælp og miste alle sine demokratiske rettigheder. Så kunne man få hjælp fra den kommunale hjælpekasse. Og i alle disse råd, der viste det sig, at kvinder jo, de kunne faktisk godt sidde og forvalte offentlige midler. Og mange kvinder, det var jo dem, der sad og forvaltede familiens midler derhjemme, så det var ikke så underligt, at hvorfor skulle de ikke også kunne få noget ud af offentlige midler. Så nu var springet så ikke så stort til at give kvinder stemmeret og valgret i de kommunale anliggender. Og derfor får vi i 1908 endelig loven om, at kvinder får kommunal stemmeret. Og det affødte jo selvfølgelig også nogle karikaturer. Der kan I se den kommende valgkvinde. Nu er det mutter, der har bukser på, og stakkels fader, han må køre med barnevognen, mens hun skal hen og stemme. Så... Ja, men det var ikke bare kvinderne, der fik valgret, kommunal valgret. Det var også folkeholdet, altså tjenestefolk og tyende, de får også kommunal valgret. Så nu var det to F'er, der fik del i de demokratiske rettigheder. Og i Roskilde, der betød det, at nu kunne man ikke længere bruge rådhuset som stemmelokale. Nu måtte man hen på en af skolerne. Nu måtte man hen på Allehelgensgade skole og stemme. Fordi nu blev der jo dobbelt så mange. Men de måtte dog vente til 1909 med at få lov at stemme. De måtte vente et års tid, før der blev valg. Valgkampen op til den 12. marts 1909, den kan vi følge i den lokale presse.
Dengang var der firepartisystem inden for pressen, altså der var en avis for hver partifarve. Der var den socialdemokratiske avis, der hed Socialdemokraten. Der var den radikale avis, der hed Roskilde Tidende. Der var en højre avis, det konservative Folkeparti var ikke dannet endnu, men der var en højre avis, der hed Roskilde Avis. Og så var der endelig Venstreavisen, Roskilde Dagblad. Og det er sådan set Dagbladet. Det er jo den eneste, der har overlevet bladdøden i alle de år, der er gået siden. Og det er jo også vælgermødernes storhedstid. Altså der var jo ikke de medier, vi kender i dag. Der var ikke radio, der var ikke fjernsyn. Så derfor så mødte kandidaterne jo de stemmeberettigede sådan face to face ved vælgermøder. Et par dage før valget, fordi valgkampen gik heller ikke så hurtigt i gang som nu om stunder. Man ventede til, man var lidt tættere på valget. Men et par dage før valget, så havde Landsforbundet for Kvinders Valgret indrykket en stor annonce i alle bladene i byen. Og her pointeredes det, at kvinder de havde ikke bare opnået valgret. Nej, de havde også en valgpligt. Nu havde de sørme værsgo at gå hen og bruge den her ret, nu de endelig havde fået den. Det hed blandt andet, de kommunale valg står for døren. Ingen stemmeberettiget kvinde bør undlade at afgive sin stemme. Og længere nede hed det, hver kvinde har også på sit særlige område en forståelse, der ikke kan undværes, så vidt som samarbejdet mellem mænd og kvinder rummer større muligheder for et lykkeligt resultat end et arbejde udført af ét køn alene. Og så kunne man jo læse i avisen, hvem der var opstillet. Kandidatlisterne blev offentliggjort. Og der kunne man se liste A, som står øverst. De havde 8 kandidater. Og på 5. pladsen var der opstillet en kvinde, nemlig guldsmed P.O. J. Bergs hustru. Hvad damen hed, det har jeg faktisk ikke fundet ud af. Så skulle jeg over i kirkebøger og alt muligt. Så det stod ikke i nogen af aviserne, hvad damen hed til fornavn. Men det var så almindeligt, når man så fødselsdagsomtaler til hustruer, til kendte mænd i byen. Så står der, den og dens hustru fylder 50. Der stod aldrig, hvad det hed. Nå, så var der liste B, det radikale venstre. Det radikale venstre var jo dannet så sent som i 1905, så var det jo et forholdsvis nyt parti. Og de opstiller også 8 kandidater. Og her har de en kvinde på anden pladsen, nemlig tandlæge Eva Blume. Altså en af de her selverværende kvinder, som i virkeligheden havde kæmpet for at få stemmeret. Hun var også formand for den lokale kvindevalgretsforening. Så hun var en af dem, der virkelig havde presset på for at få stemmeret. Og så har vi liste C, det er jo så partiet Højre, for det konservative Folkeparti, det blev jo først dannet i 1915, men de er jo aftager efter Højre. De opstillede hele 12 kandidater, fordi Roskilde var også sådan lidt af en konservativ højborg på det tidspunkt. Og her finder vi en kvinde nede på 7. pladsen, og det er lærerinde Anne Christine Gottschalk. Her har vi hende, godt nok som lidt ældre. Jeg har desværre ikke et billede af hende, som hun så ud, da hun blev valgt ind i. For hun blev nemlig valgt, selvom hun var helt nede på 7. pladsen. Og hvordan fandt man frem til kandidaterne? Ja, det gjorde man ved, at man havde en slags prøvevalg i vælgerforeningen. Og Højres hidtidige spidskandidat i byrådet, det var en overretssagfører Jacobsen. Og ved det her prøvevalg, der røg han helt ned på en 4. og 5. plads. Og det blev han så fornærmet over, fordi han gik ud fra som givet, at han skulle stå forrest på kandidatlisten. Så han blev så fornærmet, så han meldte sig ud af partiet og gik over til fjenden. Han gik over til Venstre. Men Højre har faktisk en kvinde til på sin kandidatliste. På 10. pladsen var der en anden lærerinde, der hed Julie Madsen. Så kommer vi så til liste D, Venstre.
De havde haft flere vanskeligheder med at få deres kandidatliste på plads, og de fik kun opstillet 4 kandidater. Men de havde med kyshånd taget imod denne her overretssagfører Jacobsen, fordi han var noget af en stemmemagnet. Og han var så stor en stemmemagnet, som man regnede med, at Venstre også kunne få nogle stemmer over fra højre. Nogen, der var vildt begejstret for ham og ville stemme på ham. Så han var blevet nummer 1 på Venstres liste. Nu har han ikke kunne blive det på højres liste. Men Venstre ville selvfølgelig også gerne appellere til, til de kvindelige vælgere. Og her havde man en meget kompetent kvinde, som man ville have på sin liste, nemlig redaktør Marie Jensen. Hun var i fællesskab med sin mand redaktør på Venstreavisen, Dagbladet. Og hun var sådan set også villig til at opstille. Man kan læse i den radikale avis, at der var nogle mærkelige ting i bag kulisserne i Venstre. Fordi da hun endelig skulle med på listen, så var hun faktisk glidet ud. Hun kom aldrig med på kandidatlisten. Og det var fordi inde bag kulisserne var der sket det, at byens landbrugere, alle dem, der kom ude fra Roskilde Mark, området, der lå mellem Roskilde og Hedehusene, dengang hørte Hedehusene stadigvæk til Roskilde, de plejede at stemme Venstre, men de havde ikke fået nogen kandidat. De havde ikke fået nogen med på kandidatlisten. Det ville de da gerne have. Og så ender det med, at fru Jensen trækker sig, så de kan få en kandidat med på listen. Men det er de alligevel ikke tilfreds med. Så det ender med, at de opstiller deres egen liste E, for markboerne. Men det er så sent i forløbet, så hun kan ikke nå at komme med på kandidatlisten for Venstre. Så hun må til sidst æde sine ord i sig igen om, at hun har jo hele tiden agiteret for, at kvinder skulle stemme på kvinder. Så nu ender hun med at agitere for i Dagbladet, at kvinder må endelig stemme på Venstre, og det vil sige, at de skal gå ind og stemme på en mand. Så, ja. Så kommer vi til selve valgdagen, og det var jo i marts 1909. Kan I se, mutter skal hen og stemme. Klokken 4 kommer jeg fra valget, så må maden være færdig. Der var flere satiriske tidsskrifter der i begyndelsen af 1900-tallet. Så det er fra en af dem. Ja, byrådet havde jo 13 medlemmer. Og der var 2.080, der gik hen og stemte ved valget 1909. Og det var faktisk dobbelt så mange som ved det forrige valg. Så det vil sige, at kvinderne de mødte faktisk pænt op. Der var lige så mange kvinder, der gik hen og næsten lige så mange kvinder, der gik hen og stemme, som der var mænd. Og der skulle som sagt vælges 13 medlemmer. Borgmesteren var endnu kongevalgt, udnævnt af kongen, så ham skulle man ikke tage stilling til. Og der var faktisk kongevalgt borgmester lige til 1919, hvor efter 19 bliver borgmesteren så valgt på demokratisk vis af byrådets midte. Men Socialdemokratiet de fik 657 stemmer, og det gav 4 medlemmer i byrådet. Men kvinderne var så langt nede på listen, så de fik ingen kvinder med i byrådet. Så var der det radikale Venstre. De fik 149 stemmer, og det betød, at de fik én kandidat i byrådet, og det var manufakturhandler Vilas Nielsen, så det gav heller ingen kvinder. Så var der Højre, de fik 930 stemmer, og det var nok til at få 7 medlemmer i byrådet. Og I kan huske, at jeg sagde, at frøken Gottschalk, hun var jo netop på 7. pladsen, så hun glider lige med ind i byrådet. Her kan I se, hvem der bliver valgt. Og I kan se, liste D får også én indvalgt, og det er den her famøse overretssagfører Jacobsen, som nu kommer til at repræsentere Venstre. Og bønderne eller landbrugerne ude på Roskilde Mark, de bliver ikke repræsenteret ved den her lejlighed.
Ja, i landsresultatet giver, at 127 kvinder kommer med i byrådet rundt omkring, og af mænd bliver der valgt 9.682. Så det vil sige, at kvinderne indtog 1,3% af pladserne. Men i Roskilde, hvor det er en ud af 13, der er det faktisk over 7%, så det er jo flot at stemme på. Det er jo sådan set en flot procent, kan man sige. Vi får altid skudt i skoene, at vi glemmer Køge, så derfor har jeg også taget Køge med. I Køge havde man en kvinderetsforkæmper, der hed Købmand Hanne. Hun havde været med til at lave den lokale kvindevalgretsforening, og hun gik virkelig ind for, at kvinder skulle have stemmeret. Så hun får også alle kvinder op af stolene, der er kommunalvalg i Køge. Eller ikke alle, men hun en god portion. Det bliver 360 kvinder går hen og stemmer, og det er 40% af de afgivende stemmer. Og da det er første gang, kvinder kan afgive stemme, så synes jeg egentlig, det er ganske flot. Og der var tre lister opstillet, og Højre får indvalgt 5 kandidater, heraf en kvinde. Socialdemokratiet får indvalgt 5 kandidater, heraf en kvinde. Og så får De Radikale 1 indvalgt. Men det var jo 2 kvinder ud af 11, så det var jo virkelig, virkelig flot, må man sige, i Køge. Ja. Brøken Gottschalk kan jo så indtage sin plads i byrådet, og hun er især interesseret i skole, da hun er lærerinde, så er hun selvfølgelig mest interesseret i skoleforhold, og hun er meget interesseret i kirkeforhold. Og ved valget i 1913 rykker hun selvfølgelig lidt længere op på listen og bliver genvalgt, men hun stiller så ikke op i 1917. Det gør til gengæld dommer, apoteker, fruen, justitsrådinde Emilie Augsburg. Hun stiller op og bliver så eneste kvinde i byrådet i perioden fra 1917 til 1921. Og vi har faktisk et billede af byrådet, hvor vi kan se, at hun sidder. Jeg ved ikke, om jeg kan pege igen. Der sidder hun mellem alle de sortklædte eller mørkklædte herrer. Så kommer vi jo så der til valget i 21, og så glider kvinderne ud, og de kommer ikke ind i byrådet igen før i 1938. Og det er generelt træk mange steder i byrådene, at kvinderne er repræsenteret de første par år, så glider de ud og er ude i 20'erne og 30'erne, og kommer først ind igen faktisk efter besættelsestiden der ved valget i 1946. Så skal vi. Det var jo altså kun valgret til de kommunale valg. De havde jo endnu ikke fået valgret, de gode kvinder, til rigsdagen. Og derfor var der et af rigsdagsvalgene, inden de får valgret her, hvor Dansk Kvindesamfund laver en valgplakat, hvor der står, der er ikke almindelig valgret i Danmark, når kvinderne er uden politisk valgret. Så Dansk Kvindesamfund og de her kvindevalgretsforeninger, de presser på og presser på. Men problemet er, at det er jo ikke så nemt at indføre kvindelig stemmeret, fordi der skal faktisk, det kan man ikke gøre uden videre. Der skal en grundlovsændring til, og den kan man ikke sådan lige gennemføre. Men nu er der også mænd, der begynder at presse på. I 1913 dannes noget, der hedder en mandsliga, med mange kendte mænd, der siger, at nu må vi altså se at give vores kvinder valgret. Og efterhånden så kommer der også store diskussioner inde på Folketinget og i Landstinget. Og i april 1915 bliver alle partier endelig enige om, at kvinder skal også repræsenteres på rigsdagen.
og man indgår et forlig, og det bliver så bekræftet ved et fredsvalg. Altså det skal, den her grundlovsændring, den skal bekræftes ved et nyt folketingsvalg. Og det bliver så et fredsvalg, hvor alle medlemmer er genopstillet, og der bliver ingen valgkamp. Og så kan den nye grundlov endelig vedtages og underskrives af Christian den 10. den 5. juni. Og det betød, at så fik kvinderne endelig ret til rigsdagen, altså både til Folketinget og til Landstinget, for vi havde jo endnu et tokammersystem. Og det gælder ikke bare kvinderne, det gælder også det andet F, folkeholdet. Og så er der mange kvinder, der føler stor taknemmelighed, blandt andet Dansk Kvindesamfund. De beslutter at lave det såkaldte grundlovstog, hvor de vil gå i samlet trop ind til Amalienborg og takke kongen for den nye grundlov. Det eneste, han havde gjort, var nu ellers bare at skrive under, men det var jo ham, der skulle takkes. Og det var ikke alle, der havde lyst til at gå med i det optog. For eksempel det højere borgerskabskvinder, dem der var medlemmer af Højre, de var godt nok glade og taknemmelige over, at de havde fået stemmeret, men de var meget utilfredse over, at de skulle dele den med tynet, så de havde i hvert fald ikke lyst til at gå med i det optog. Og så var der de socialdemokratiske kvinder, arbejderkvinderne, hvor mange var medlem af Socialdemokratisk Kvindeforening. De følte sig også mere solidarisk med deres mandlige partifæller, end de gjorde med middelklassens kvinder. Så de gik heller ikke med. Men alligevel så samlede det. Jeg ved ikke, nogen steder står der mellem 12.000 og 14.000, andre steder står der 20.000. Men det var i hvert fald mange, der gik i samlet trop. Og forrest, som vi kan se med banneret, men hun går forrest med banneret der. Hun hedder Sif Opel, og hun var faktisk niece af den ene af de to stifter af Roskilde Private Skole af 1855. Så hende kan I læse lidt om i min bog. Så. Men de kommer så op til Amalienborg, en lille deputation ind til Christian den 10., og han betoner, at kvindens plads er jo altså fortsat i hjemmet. Han siger, hjemmet, her kan kvindens indflydelse ikke erstattes, til gennem barnets kærlighed til hjemmet vækkes kærligheden til vort fælles hjem, Danmark. Så nok havde de fået stemmeret, men de skulle sørge med ikke forlade kødgryderne derhjemme. Her ser vi så et stemmelokale fra det første valg, hvor kvinderne havde valgret. De måtte nemlig vælge, de måtte vente med at bruge deres valgret fra 1915 til 1918. Fordi på grund af første verdenskrig, så trak man valget. Men her kan I se, hvordan et valglokale, at der er tilforordnet, og der er også kvinder, der møder op for at stemme. Så det viser, at nu er kvinderne accepteret som fuldgyldige medlemmer. Ja, ved det første valg, der blev valgt 4 kvinder til Folketinget, og dengang var der altså kun 140 medlemmer af Folketinget. Der var ikke 179 som i dag. Og der var en fra Socialdemokratiet, fru Helga Larsen. Hende har jeg ikke kunne finde et billede af, som kunne gengives pænt nok, fordi jeg har taget dem fra nettet. Så var der Elna Munch, som vi ser i midten, der var gift med politikeren Peter Munch, og vi ser hende på talerstolen ovenover. Hun var den første kvinde, der stod på talerstolen i Folketinget. Og så var der Karen Ankersted, som var fra partiet Højre. Og det er hende, vi ser med knollen der til venstre, og så var der Mathilde Malling Hauschultz, der også var for Højre. Og de valgtes direkte af alle over 25 år, men til Landstinget, der var der indirekte valg. Der skulle man være 35 for at have valgret, og man kunne kun vælge valgmænd. Det kunne selvfølgelig også være kvinder. Og de valgte så dem, der skulle sidde i Landstinget.
Og der den mest kendte af dem, der blev valgt ind, det var nok Nina Bang, for hun blev jo også Danmarks første minister, kvindelige minister. Der er dem, der påstår, hun også var den første kvindelige minister i verden, men der er vist nok et eksempel på en, der er blevet det lidt før. Men der var ingen af dem her, der var hverken dem, der blev indvalgt, de fem, der kom i Landstinget, eller de fire i Folketinget, der var ingen af dem, der var fra Roskilde, men der var faktisk opstillet en kvinde fra Roskilde, nemlig fru Brands Ager Nielsen. Hun var jo forstander for Haraldsborg Husholdningsskole, stiftet i 1910, og hun blev faktisk valgt som suppleant til Landstinget. Så hvis en af kvinderne i Landstinget havde meldt forfald, så var hun faktisk kommet ind i Landstinget. Hun blev jo senere medlem af byrådet. Ja, så kunne man jo gå videre op i tid, men tiden er knap, så det vil jeg ikke gøre. Ja, og jeg taler jo også om kap med det her batteri på mikrofonen. Så ja, så nu vil jeg lige sige lidt om bogen. Så. Men jeg skal lige over på, jeg skal lige have lavet noget andet PowerPoint, så jeg slukker lige for den et øjeblik. En bog, som jeg har skrevet, hedder Stærke kvinder i Roskilde fra enevælde til matadortid. Og jeg kan jo ikke nå at komme ind på alle 16 kvindeskæbner her, men jeg kan jo ligesom plukke nogen ud. Her ser vi billedet på forsiden og på bagsiden. Jeg synes, der skulle være noget dynamik over det, så derfor har jeg valgt kvinder i cyklende situationer. Det var også så heldigt, så der var nogle billeder, der viste dem i de her situationer. Men ellers vil jeg vende tilbage til Kirstine Kornerup. Det var hende, der var så fræk at stemme i 1799 ved hjælp af sin lavværge. Hun var datter af en rig købmand i Hillerød, der hed købmand Abel. Og efterhånden var hun kommet i den giftefærdige alder. Hun var sådan en 17-18 år. Og så en dag i 1757, så dukker der en frier op. Det var Peder Kornerup, som I kan se op for oven. Han var 32 år og enkemand og far til to små børn. Så hvorvidt han faldt i en 18-årig piges smag, det skal jeg ikke kunne sige. Men det betød intet, fordi det var farmand, der bestemte, og han syntes, det var da et passende parti for hans datter med det samme at blive købmandsdatter i en stor købmandsgård. Peders første kone var død i barselseng og havde efterladt sig to små børn. Der var Christen på 5 år, han var efterhånden blevet 5 år, og så var der Dorte. Hun overlevede, selvom moren døde. Ved hjælp af en arme havde man holdt liv i Dorte, så hun var 1 år, da Kirstine rykker ind som frue i gården. Han sørgede kun et halvt års tid. Det var knap nok passende. Man skulle faktisk gerne sørge i et år, før man giftede sig igen. Men han havde tid, den gode Peder havde travlt med at blive gift igen. Men som om det ikke var nok, at han havde mistet sin første kone og to små børn, så viser det sig også, at da Kirstine skal føde sit første barn, så er det en dødfødsel. Så det var som om den der familie simpelthen var forfulgt af sort uheld. Men siden lykkedes det, som jeg sagde, for dem at få 17 børn, og de 14 blev voksne. Så lykken vendte jo på et eller andet tidspunkt. Men de to, Sofies, den første kones to børn, de dør faktisk også. Dorte dør i 1761, da hun er cirka 5 år. Og Christen, han dør i 1763, da han er godt en halsnes år. Så der er ingen fra Peders første ægteskab af de fire børn, der bliver voksne. Men det var et vilkår, det var fælles for høj og lav, det her med, at der var den her fantastiske store børnedødelighed. Man kendte jo ikke noget til hygiejne. Og
Jeg tror, at det, der gjorde, at kvinder alligevel kunne stå igennem og komme videre i livet, selvom de havde mistet adskillige småbørn, det var, at de ligesom havde troen på, at de her uskyldige småbørn ville komme direkte i himlen, og at de skulle mødes med dem en dag. Jeg tror, det var det, der ligesom gjorde, at, fordi der var jo ingen psykologhjælp eller andre måder at komme over det på det dengang. Kirstine, hun overtager jo så købmandsgården efter 17 svangerskaber og fødsler, og får også et fantastisk liv efter, at Peder er død. Men det kan I jo så læse om i bogen. Så er der den næste. En anden form for stærk kvinde. Hvis en kvinde var stor og stærk og mandhaftig, så havde hun en anden mulighed. Hun kunne nemlig springe ud som mand. Det kunne man jo ikke gøre med kønsskifteoperationer som nu, men hun kunne iklæde sig mandsklæder. Og det var faktisk, hvad dragonmutter gjorde. Hun havde en kæreste, som gerne ville ud og se verden. Og hun lever fra 1778 til 1872. Læg mærke til 1778 til 1872. Hun bliver meget gammel. Men da hun var ung i begyndelsen af 1800-tallet, der var Danmark jo allieret med Napoleon. Og der var faktisk et værvekontor i Rendsborg. Og hun var netop fra... Men man kan ikke rigtig finde ud af, om hun var fra Ditmarsken eller fra Sønderjylland, men hun var nede fra de egne der. Så de lader sig værve som dragoner begge to. Hun havde også vist tag på heste. Det havde hun også som tusse gammel sidenhen. Og de drager sig ud i verden og er indrulleret i Napoleons hære. Og de er faktisk med... I to meget store slag. I slaget ved Austerlitz i 1805 er de med, og i slaget ved Leipzig i 1813. Og ved det sidste slag, der falder hendes kæreste. Og så opgiver hun at leve videre som mand. Så drager hun tilbage til Danmark og lever videre som kvinde. Men det kan I jo så læse videre. Det kan I jo så selv læse om i bogen. Så er der den næste. Det er Anna Hude. Hun levede fra 1858 til 1934. Og hun var ældste datter af en prokurator i Roskilde. En prokurator, det var jo en sagfører. Og hun havde tre brødre og en søster. Og brødrene, ja, da faren var prokurator, det var jo fordi han havde en stor juridisk uddannelse, så skulle sønnerne skulle selvfølgelig også have en rigtig god uddannelse. Men med pigerne stillede det sig anderledes. Anna, som vi kan se her som ung, hun fik lov til at blive lærerinde, og hendes søster, hun blev kontorist, mens sønnerne fik store akademiske uddannelser. Men Anna, hun var utrolig videbegærlig. Hun ville også gerne have lov til at læse videre. Og i 1875, der bliver der åbnet op for, at kvinder kan få lov at tage en studentereksamen, og de kan også få lov til at læse på universitetet. Og det vil Anna jo også gerne, men det siger hendes far, det kan der altså ikke være tale om. Det har vi simpelthen ikke råd til. Så hun må blive ved sin lærerinde læst. Men hun bider sig fast i den der drøm om at få en studentereksamen. Så det lykkes hende at få nogle små legater. Og hun får også fri undervisning hos Ludvig Trier, der kan føre kvinder op til studentereksamen. Og så får hun lov at flytte ind hos sin morbror i København, så hun ikke skal betale husleje. Og hun får også første del af studentereksamen i sommeren 1879 med utrolig høje karakterer. Og så er det hendes plan at tage anden del året efter i 1880. Men i mellemtiden kommer hun ud for nogle så frygtelige begivenheder, så unge piger, der kommer ud for det samme i dag, de ville altså også gå i sort, som hun altså også gjorde til en start. Hun gennemgår nemlig en voldtægt, et drabsforsøg på sin voldtægtsmand og et fængselsophold. Og alligevel så lykkes det hende at slå igennem og komme helt til tops i den akademiske verden som den første kvinde.
Så hun er den første kvindelige doktor Fil. Men hvordan alle de trakasserier, alt det hun kommer igennem, det kan I også selv læse om i bogen. Men der, I kan se, at hun står i det dramatiske øjeblik, hvor hun skyder mod sin voldtægtsmand og ham. Jamen, det er også ham, hun sigter på. Og hernede i hjørnet, i venstre hjørne, det var hendes ungdomselskede, som hun også blev gift med til allersidst. Så alt det får virkelig en happy ending. Så synes jeg også, at Margrethe Glud skulle også mindes i min bog. Hun er jo den navnkundige embedslæge i Roskilde. Hun kommer til byen her i 1926. Og på det der gruppebillede, der står hun yderst til højre, og kvinden yderst til venstre. Det er hendes samlever, for hun var jo lesbisk. Så og forneden, der ser vi hende også i en karakteristisk situation i sin lægekonsultation. Det var sådan, at folk med kønssygdomme, de kunne komme op til embedslægen og blive behandlet gratis, fordi samfundet havde en interesse i, at de hurtigt blev helbredt, og at de ikke smittede andre. Og der har hun det, der er hun så irriteret over, at der er tre herrer, hun har i behandling, som pludselig udebliver fra behandlingen og ikke gider komme mere. Og hun bliver så irriteret, så hun indrykker en annonce i avisen, at hvis de tre herrer ikke med det samme møder op, så kan de godt være forvisset om, at så bliver deres navne oplyst i den næste annonce, hun rykker ind i avisen. Så de to, de skyndte sig hen til hende, men den tredje, han tænkte, det passer nok ikke, det tør hun nok ikke, fordi hun har jo tavshedspligt som læge. En læge kan jo ikke sådan udbasonere, at en af hendes patienter har syfilis. Men det gør hun ved Gud. Han bliver blameret i alle byens aviser. Der står han med fulde navn, adresse og fødselsdato, så ingen kan være i tvivl om, hvem det er. Og det vækker selvfølgelig furore i Sundhedsstyrelsen, fordi hun må jo ikke offentliggøre sådan noget. Hun har jo sit lægeløfte. Men af en eller anden grund, så slipper hun for videre tiltale. Og jeg har endda læst i nogle aviser, at der er flere andre embedslæger, som synes, det er rigtig godt gået. De kunne tænke sig at gøre det samme, hvis de kommer i samme situation. Ja, men der kan I også læse videre om frøkenens meritter og hendes forhold til hendes slamlever der. Ja. Så den allersidste, det er Anna Larsen. Og hun blev også meget gammel. Hun levede nemlig fra 1913 til 2013, så hun nåede at blive 100 år gammel. Altså her i Roskilde, der er det jo en yndet sport, siden Matador gik over fjernsynsskærmen i 1978, og gætte, hvem der har været modeller for Lise Nørgaards folkekære figurer. Og jeg tror altid, der har været ret stor enighed om, at fru Maud Varnæs, hun var et portræt af fru bladudgiver Ingrid Odense. Hun led nemlig også af rengøringsvanvid. Og her i begyndelsen af 00'erne blev jeg opsøgt af en dame, som kunne fortælle, at hun havde faktisk været ung pige i huset hos to af de her modeller for fruerne i Matador. Og den ene var fru Ingrid Odense, og det synes jeg jo lød spændende, så jeg lavede et længere interview med hende, hvor, og I kan se, Anna sidder der nok så strunt, da hun er ja, 91, er hun på det billede der. Ja. Hun fortalte hele sin livshistorie, og hun havde faktisk en meget spændende livshistorie. Og så skulle jeg jo høre om fru Odense, hvordan hun var. Ja, hun led ganske rigtigt af rengøringsvandet. Selv nøglehullerne, der skulle man stå med vatpinde og gøre dem ren. Men det værste var, kulkælderen skulle gøres ren. Så hun skulle flytte hele kulbunken fra et hjørne over et andet hjørne, så hun kunne komme til at støvsuge. Og et par dage efter, så skulle hun flytte kulbunken tilbage igen, så hun kunne støvsuge. Og hendes mor boede hjemme. Hendes mor kunne ikke forstå, at hun indimellem kom hjem sort som en neger.
og udbad sig jo en forklaring, så kunne Anna jo fortælle, jamen det er fordi, jeg skal flytte alt det kul. Så sagde moren til sin datter, ved du hvad, jeg synes, du skal gå tilbage og sige op. Og så gik Anna tilbage og sagde op, og fru Odense råbte, Christian, Christian, Anna går. Fordi hun kunne jo ikke få nye piger. Altså alle piger i Roskilde, der søgte sådan et job til ung pigehuset, de kendte jo til hende. Mens Anna, hun kom ude fra landet, hendes forældre vidste ikke, at det var et umuligt sted at blive ansat. Så gik Anna, og hun fik selvfølgelig ikke den løn, hun havde til gode, for sådan spillede klaveret ikke der i begyndelsen af, eller omkring der 1920-30 stykker. Der fik man ikke sin løn, hvis man gik i utiden. Men jeg synes også, I skal se bogen og se den skæbne, som Anna havde. Ja. Var der batteri nok? Det er vist det, der hedder cliffhangers i filmbranchen. Så nu kan I gå videre med den. Ja, tak til dig, Eva. Og tak for din store indsats. Jeg synes, vi kan takke for Eva ved at klappe en gang til for hendes fantastiske indsats. Gorm Bruun Hansen, du er redaktør i Historisk Samfund her i Roskilde. Kan du fortælle os lidt om, hvad Historisk Samfund står for? Ja, og dermed er jeg samtidig medlem af bestyrelsen. Det er en forening, der i virkeligheden dækker det gamle Roskilde Amt, som nu blev nedlagt i 2007. Det er en forening, der vil fremme kendskab til og interesse for historie, specielt lokalhistorie for dette meget interessante område. Vi er faktisk lige fyldt 100 år. I god gænge. Vi udgiver hvert år en årbog, enten et særnummer som det sidste, vi har givet, eller et traditionelt antologi. Og så arrangerer vi foredrag, som regel 6 om året, og så laver vi cirka 2 udflugter om året. Det er vores vigtigste område. Og disse udflugter, de forbliver i Danmark, går jeg ud fra, eller kommer man også til Sverige? Jeg tror, så vidt jeg kan huske, har det kun været i Danmark. Det ene, det er det endagsudflugt sådan på Sjælland. Ja, vel ja. Der følger også noget med et medlemskab i det, man får udleveret en årbog. Ja, altså denne årbog, det er nok det vigtigste, som medlemmerne får. Og det får de jo gratis fra kontingentet. Det kommer ikke engang om året. For nogle år siden, der udkom jo som særnummer, der kom Roskilde Bys historie i 3 bind. Det var faktisk et af de her. Det var i 3 overgange, der så blev til at konvertere til Roskilde Bys historie. Hvor stort er kontingentet så for at være med? Vi er helt nede på 200 kroner om året. Og det er fast. Og herregud da. Er der familierabat? Det er for familien. Det lyder fornuftigt. Ja. Hvad er så jeres fremtidsvisioner? Og fremtidsvisioner, altså indtil videre, så fastholder vi, at vi kører videre med årbøger og med foredrag. Vi har, som andre foreninger, en driftsaftale med kommunen, som giver os et mindre tilskud. Der er vi forpligtet på at prøve at udbrede interessen for historie for foreningen, blandt andet til yngre skolebørn. Vi prøver at arbejde videre den bane der. Det lyder godt at få de unge med, så de også ved lidt om historien. Er der nogen sponsorer på? Indtil videre har vi ikke noget med sponsorer af nogen som helst art. Vi er lige gået i gang. Vi har en idé om noget med nogle at digitalisere bykort og landkort og sådan noget. Ja, okay. Så der er altså gode planer for fremtiden? Det synes vi selv. Det synes vi jo selv, der er.